Hej, jeg hedder Niklas Stone og er ejendomsmægler hos Jørgen Frandsen, hvor jeg til daglig kører i Norddjurs. Jeg er opvokset og bosiddende i Grenaa, og mit lokalkendskab og mit netværk bruger jeg i høj grad i dagligdagen. Jeg lægger stor vægt på at være jordnær i min daglige væremåde, og at du som køber eller sælger af en bolig kommer trygt videre igennem en handel. Så står du over for at skulle købe eller sælge fast ejendom, er du velkommen til at ringe eller kigge forbi vores kontor på Østerbrogade i Grenaa.